Madklubben eksklusiv kokkekursus i Italien. Nu er det sgu os, der er lov. Buongiorno, I'm Alessandro. I'm the host and also the cook. Jeg synes virkelig, det er friske sådan nogen, som jer at tage på sådan en tur. Så er det nogen som os? Ja, som regel, når man ser folk på jeres alder ude at rejse, så plejer de jo at være i flok. Ja, med andre gamle. Ja. Eller ældre. Sig mig, skal I to slet ikke have noget at spise? Nej, vi har faste dag. Nå, det er da uheldigt på et kokkekursus. Altså, det er en natlampe, eller er det sådan en til fingering? Så, Marie, nu er det med at få røven op i klaskehøjde. Ja, jeg flørte i 44 år. Så er det da også på tide. Hej. Hej. Fantastisk. God. Det er utroligt så smuk hud, du har, selvom du ryger. Må man spørge, hvor gammel du er? Nej, det må man ikke. Måske skulle jeg starte med at få noget, som du siger, baby. Det er godt. Sådan. Liv, mor dig, slå dig løs. Hun har sgu røget min joint. Du kan hverken lugte eller smage, og nu er du også blevet blæst. Bellissima, bellissima, mamma bell. Jeg tænkte, at man skulle ende med at blive sådan lidt gammel. Men i det mindste, så bliver vi nogle gamle sammen. Stikker man så begge de der ører op på én gang? Jeg siger, hvis de kan være der.